Ja, vi har lavet observation hen på... nu tager jeg hen til tavlen fra. Vi har lavet en undersøgelse om, hvor mange søskende folk har på tværs af etniske grupper. Herovre har vi de etniske danskere, og her har vi de anden etniske danskere. Ja. Det er jo så, hvor mange antal søskende folk de har, ud fra den undersøgelse, vi lavede, og det er, hvor mange gange, hvad hyppigheden er, altså hvor mange forskellige, der har haft så mange søskende. Og herover der har vi de anden etniske. Og der igen, søskende. Det er lidt stort, det kan jeg ikke. Og igen, hyppigheden, og så har vi også frekvenserne, altså hvor mange procent er det, ja. Og så har vi tjekket typetallet, og det er ens på tværs af de to etniske grupper, vi har. Ja. Og så har vi også regnet middelværdien ud, hvilket vi gjorde med den formel der, hvor man bare har taget og sagt, det gange det, hvis det gange det. Og der har de etniske danskere, altså mig, vi har lavere middelværdi. Der vil altså sige, der er gennemsnitligt mindre børn per familie. Og her i den anden etniske, der er en højere middelværdi, hvilket betyder det gennemsnit, at der er flere børn der. Okay, så vi har lavet 2 pindediagrammer over etniske danske og anden etnisk danske antal søskende. Og det vi kan se her, hvis vi kigger på den etnisk danske, det er på x-aksen, der har vi antal observationer, og på y-aksen har vi hyppigheden. Og man kan se og aflæse, at 5 her, det er den observation, der forekommer som den største værdi. Og det sker én gang, at en etnisk dansk har 5 søskende. Men hvis vi går nærmere herhen, så kan vi se, at her hvor der før var 5, det er der igen. Men så er der simpelthen lige de her 6 og 7 og 11 hele søskende. Det springer skalaen. Det er højere end herhenne, og det er jo fuldkommen gakkelagtal, for at sige det lige ud. Til gengæld så kan man også se, at de har også mange familier, hvor at man har ligesom danske 1, 2 og 3 søskende, hvis man kigger her. Ja, vi har så 2 boksplot her. Det er de etniske danskere, og det er de anden etniske danskere. Som man kan se ved de etniske danskere, så har de en første kvartil ved 1, og en median og tredje kvartil ligger begge to ved 2 ved de etniske. De anden etniske derimod har en første kvartil på 2, en median på 3 og en tredje kvartil på 4,5. Ud fra det kan vi se, at 75% af etniske danskere har 2 eller under antal søskende, hvorimod at anden etniske har 4,5 eller det eller under antal søskende. Altså de har et højere antal søskende hos anden etniske danskere. Og der er også, man kan også se forskel med, at vi har jo medianerne, som jo ikke ligger, den gør så nogenlunde på det samme som middelværdien, som vi har herovre, som vi regnede tidligere. Og det er på grund af, at medianen er bare det midterste tal, hvis du lægger det helt op i rækkefølge, og middelværdien er det, du regner ud ved at bruge den formel, der er derovre. Altså det er det aller midterste tal, der er. Vi havde en hypotese om, at de anden etniske danskere ville have flere søskende. Og det havde de, og det har ikke noget at gøre med, at vi stoppede, da vi så fik vores hypotese vist korrekt. Men normalt, det kan vi se ud fra alle tallene, at de har højere middelværdi, højere median, højere alt det her. Det er går op til et højere tal, og det samlede antal er også noget højere. Ja, og det vil jo så sige, at vi har bare flere anden etner i vores land. Hvad synes du om det?